Okay, jeg har lavet en video på, og det var ret dårligt. Men det her det er så min nummer 2 dagbog, og nogle af jer har skrevet til mig i min forrige video, jeg har lige lagt en ny video, at I skal skrive noget i kommentarer, hvis I subscriber mig, og jeg har en special dance, tror jeg det hedder. Og ja, special dance og jelly duke. Special dance, det er Mads fra min klasse, så ja, tak for det. Og så jelly duke er Sara fra min klasse. Jeg hedder også Sara. Men det her det er min nummer 2 video dagbog, og ja, jeg har lige gået i 6. klasse. Og det tager på min morsom. Men jeg har lige gået af 6. klasse. Og det er ret hårdt for mig, fordi når jeg begynder i... Nej, okay, jeg sagde lige. Klart en af mine yndlingsserier. Min storebror har Netflix, og han har en Playstation, så ja. Men jeg vil lave de her videoer på hver dag, og så vil jeg sådan opdatere, hvad der sker. Sådan, wow, du ved. Og hvis jeg spammer jer lidt, sorry, ikke min skyld. Men jeg kommer med mine videodagbøger every single day. Så I kan se mig hver dag, som jeg også gjorde de sidste par dage her. Men jeg vil bare sige hej.